Der er gået total inflation i de der awards, og så havde jeg fået en fucking award, altså. Kræftet mig, en gang der var der Oscar, og det var det, og det var mega fedt. Nu er det bare, alle kan fucking få en, altså. Du ved, skuespillere, komikere, musikere, cykelryttere, så jeg kræftet mig. Fodboldspillere, de har en fodboldaward. Alle kan, undtagen mig nu, men ellers kan alle få en fucking award. De har fandme lavet en tv-pris, har I set det? Så giver de awards til tv-program. Zulu Awards har vundet en award. Bare Award Awards, det er der for meget nu, altså. Og årets award for at give awards går til awards for award. Hold da kæft, man. Altså. Hvor meget kan I onanere på hinanden, altså? Jeg gider da ikke være med til det der. Det er da helt vildt. Det er også skidesvært, fordi jeg synes for eksempel, jeg elsker selv film. Jeg synes skuespillere gør det pissegodt, men sådan lidt hårdt trukket op. Er det så ikke folk, der bare udlever deres egen drøm på vores andres regning? Altså, der er jo ikke et teater eller en film i det her land, der ikke er statsstøttet i hoved og fucking røv, mand. Altså, det er jo ikke os, der skal klappe af Mads Mikkelsen. Det er jo Mads Mikkelsen, der burde tage sig sammen for første gang i hans liv og stå op klokken 6 om morgenen og stå ud foran en villa i Rødovre og klappe af en skraldemand, der tager på arbejde om morgenen og bare... Fuck, hvor er det fedt, du tager på arbejde. High fives, fordi du betaler skat, så jeg kan få statsstøtte til den film om pædofili, der ikke er nogen, der gider at se alligevel. Abart! Seriøst, altså. Hvorfor hylder vi ikke rigtige mennesker afsted? Prøv, nu siger de noget. Prøv, skuespillere. Prøv, de arbejder 2 timer om måneden. De er sygt overbetalt. Og prøv her, de finder ikke engang selv på det, de siger. Der er en anden, der har skrevet det. Han kan også få en award. Så læser han op, så går han hjem igen. Skal jeg også have en award for det, mand, altså? Langt de fleste mennesker knokler røven ud af bukserne. Og du ved, står op klokken lort om morgenen, afløber deres børn klokken B, knokler røven ud af bukserne. Der er ikke nogen, der har skrevet et manuskript til almindelige mennesker. Finder selv på impro 24 timer i fucking døgnet, mand. Kører bare derud og bang, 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 bang. Folk er flabet ned i Netto. Da, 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 sådan der. Ingen awards overhovedet. Hvorfor hylder vi ikke rigtige mennesker i stedet for? Altså, hvorfor laver vi ikke pædagog-awards i stedet for? Altså, nå, men helt seriøst. Pædagoger er en mega vigtig funktion for vores samfund. De passer vores børn, så vi kan komme på arbejde og tjene nogle penge og betale noget skat til at få det her lort til at køre rundt. Hvor de får vores fucking børns bag i øjnene. Det skal en medalje, de der mennesker, altså. Hvorfor? Og det kunne stadig være fjernsynet. Det kunne stadig være primetime på TV2. Det kunne stadig være, du ved, kendte værter i alt for småt tøj og fede bands. Og... Du ved, så er der kategorierne er bare lidt anderledes. Så er det bare i kategorien mandlig pædagog uden pædofilanklage hængende overhovedet. Der har vi Jonas nede for Soltækken. Han gør det rigtig godt. Og i kategorien kvindelig pædagog uden 60% i sygefravær. Der har vi ikke nogen i år, men den bliver rigtig god næste år, regner vi med. Man bare hylder rigtig mennesker, man. Rigtig mennesker. Og jeg tror bare, jeg mener, at Nicolai Coster-Waldau har det jo fedt nok i forvejen. Vi burde jo ikke at klappe mere af ham. Han har det mega fedt jo. Og han er med i Game of Thrones for helvede, altså. Prøv, når han er på arbejde, så har han en rustning på og leger, han fægter med et svær. Der er ikke en mand i det lokale, der ikke vil gøre det gratis resten af livet, altså. Og det er ikke gratis. Det er ikke gratis for ham. Det er sygt luksus. Han får her mange penge for det. Han skal ikke have sin egen fucking madpakke med, mand. Han har ikke madpakke. Jamie Lannister har ikke madpakke med. Han har ikke lige sådan en leverpostejsmad med 2 agurkeskiver, der er klunkesvind ud over den der. Nej, nej. Han kan gå i sin rustning ned og sidde i sin trailer og spise sushi. Skal du ikke også have en fucking award for det, mand? Altså, det er da det fedeste liv, jeg nogensinde har hørt om. Langt de fleste danskere har fandme en hård hverdag. Nu står fucking tidligt op, afleverer deres børn klokken lort, knokler røven ud af bukserne, betaler alt for meget skat af de penge, de tjener. Skal du hente dine børn igen? Så er der et bizarrt krav til, hvordan du skal være forældre for dine børn i de 20 minutter, du har, men de skal i seng igen. Får du dem endelig i seng, så har du måske en time eller halvanden for dig selv sent om aftenen, hvor du endelig kan sætte dig ned, puste ud, tænde for fjernsynet og lade dig underholde. Og så er det meningen, at vi skal sidde og klappe af en fyr, der har fået statsstøtte for at prutte ned en trompet, mand, altså. Og ovenikøbet sætte din kone formentlig ved siden af sådan et, hvorfor er det mere ligesom ham? Hvad snakker du om, mand? Åh, men han er bare så lækker. Kan det være, fordi han har sovet, eller hvad? Altså, kan det være derfor, mand?